vil jeg gerne lov at bede om at spille den her sang med mig en gang mere. Hvor alle sammen har et kæmpe ansvar for at fyre med og synge med alt, hvad de overhovedet har i den interne, damer og herrer. Hvis så mange mennesker her gør det samme på én gang, så lyder det fuldstændig fantastisk. Er I klar til det? Er I klar til det? Skal I høre? I kan tage det fuldstændig roligt. Jeg ved, at det kommer til at lyde rigtig fedt. Hvad er det? Vi skal bare fyre med det hele. Det kommer her. Kæft, sikke I kan synge, det sagde jeg jo, Chris. Hvad hedder det, mine damer? Nu kan I så til gengæld, mine damer og herrer, piger og drenge, nu kan I læne jer lidt tilbage. Her kommer lidt sommerferie-musik fra jer, mine damer og herrer.